Anna, du har haft et rigtig godt stævne her i 60-stjernet ved Falsterbo, og i dag blev du toer i Kyre. Kan du prøve lidt at fortælle om hesten, og hvordan det er at have den med herop? Ja, jeg sidder her på Uno Don Olympic, som er en helt fantastisk upcoming hest. Det er nu hans 4. Grand Prix. Og vi har jo haft en fantastisk international debut her, så vi er pavestolte. Og hvordan har han gået ind på banen og taget de her omgivelser? Jamen altså, jeg var jo faktisk en lille smule nervøs for sådan, hvad vil han lige sige til at komme ind på sådan en stor arena med, i den her atmosfære. Men han har simpelthen klaret det så sindssygt godt, og han har taget det med storm og bare prøvet at lytte til mig og fulgt mig med rundt. Så det må man sige, at han virkelig har klaret rigtig, rigtig godt. Og det var debut i Kyr i dag, og det var ikke en Kyr, der var lavet til ham, men lidt den sidste øjebliks løsning. Prøv at fortælle lidt om det. Ja, men vi fandt jo ud af her for et par uger siden, at han skulle gå Kyr. Nogle gange så må man vælge, om man vil ride special eller Kyr til de 60'ere Grand Prix'er. Så vi tog lige Detroit's gamle Kyr op af lommen, så vi øvede lidt her på opvarmning og tænkte, det går så fint, og så krydser vi fingre for, at det passer i tempoet. Og det gjorde det heldigvis. Godt tillykke med placeringerne. Tusind tak.